Vores erhvervsindsats, det starter, hvor I Norge beslutter sig for at starte op som selvstændig. Vi tager et afklarende møde for at finde ud af, hvor langt de er med deres idé, med deres forretningsplan, med deres tanker i forhold til at være iværksætter. I de her en-til-en møder, det kommer vi ind omkring budget, finansiering, kunder. Vi sparer lidt i forhold til den pågældende idé. Vi kører 2-3 gange om året en decideret forretningsudviklingskursus, målrettet, nystartede virksomheder og iværksætter. Der er ingen økonomi, så er der ingen virksomhed. Og når vi kommer til salg, så vil vi høre mig sige, uden salg ingen virksomhed. Så der er bare nogle fundamentale ting, der skal være til stede. Vi kommer igennem en række forskellige ting. Salg, markedsføring, forretning. Og i bund og grund, så står en nystartet virksomhed eller en iværksætter en færdig forretningsplan med udgangspunkt i deres egen idé. Hvor skal man drive sin virksomhed fra? Vores anbefaling er altid, at det er godt at komme ud og sidde i et miljø. Vi har en række forskellige miljøer i kommunen, både i Ørbæk og i Ullerslev. Og her i Nyborg har vi et lille iværksættermiljø, som hedder Broen. Det her med, at man kan sidde sammen, sådan når man er helt nyopstartet, det har haft stor betydning for mig i hvert fald, fordi så har jeg ligesom kunne bruge nogle af de andre til at spare med. I forhold til vores en-til-en vejledning, så plejer vi at sige til de nystartede virksomheder i værksætter, at de sådan set altid skal ringe. Det er ikke sådan, at efter et eller to møde, at de så ikke kan kontakte os. I virkeligheden prøver vi at hjælpe dem igennem hele opstartsfasen.